pre-run interview. Jo, jo. Maria, hvilken tid løber du i? Lad os få et bud. 35 plus. Det er jo det samme som din vægt og din alder, det er ret musik. Tak. Mikkel, har vi 17? Jeg løber i 21.50. 21.50, dagens hurtigste mand. Og Miss Cairo, 82. Jeg tror, jeg melder mig på bussen time. Og der var noget med at kombinere wet t-shirt og DHL. Hvad var det for noget? Eller var det Mikkel? Det var Mikkel. Smuk. Det går heller ikke i Cairo med den slags eskapader. Jeg tænker, tror jeg, at man må ryge på vej. Selvfølgelig må man det. Vil du lige vise dit lille træningssæt? Hans, chips og en sund vand. Hvad siger cheerleaders? Hvad tid kommer Mikkel ind i? 12 minutter. 12 rent. Vi står kom nu, kvæl dig selv! Ja.